Jeg hedder Stefan Johansen og kommer fra Odense Kommunes Klima- og Miljøforvaltning, hvor vi arbejder med en grøn mobilitetsplan, og vi har taget en case fra et af de redskaber, vi skal tage i anvendelse i den grønne mobilitetsplan, som er sommergader. Jeg synes, der er en fantastisk god stemning. Jeg synes, bredden i de unge mennesker, som I har taget fra flere forskellige uddannelser og uddannelsesniveauer, det giver en god energi her. De unges idéer, de er rigtig lovende. Det har været det samme billede hos os selv. De 13 idéer, vi sad og kiggede igennem efter arbejdet sluttet, har været blandet. Nogle af dem har været rigtig gode, og så er der nogen, som har elementer i sig, gode idéer, som man kunne arbejde videre med. De har klart bibragt noget, som vi helt sikkert ikke ville have tænkt på selv. At alt det her, det er jo præcis det, jeg håber, jeg skal ud og lave i min fremtid. Og så synes jeg jo, at man ligesom godt kan se, okay, men virksomheden vil faktisk gerne lytte. Det tror jeg også er rigtig vigtigt at se også for den næste generation, at jamen, de er her faktisk, og de har også problemer. Og de vil også gerne være med til at lave et nyt grønt aftryk på fremtiden. Jeg synes, det er mega inspirerende. Det er en mega fed måde at lære omkring cirkulær økonomi. Og det er fedt, at de blander teori og praktisk, men også, at de har fået virksomheder ind, der ligesom laver nogle rigtige case, hvor man har mulighed for at være med til at påvirke fremtiden fremadrettet. At have den her involvering af et ungt perspektiv på nogle af de opgaver, som laver, det er det, der står centralt for os. Det er at få en anden stemme ind i en kendt opgave hos os. Det er sgu højt niveau, og det er kreativt tænkt, og det er helt klart idéer, som vi kan gå videre med. Og det hold, som vi nu har peget ud som vinderne, som vi skal arbejde videre med, ved vi også har andre idéer i skuffen, så det glæder vi os meget til at snakke videre med dem om. Det var super fedt at se, hvordan de studerende de faktisk lavede noget rigtig fedt til Odense Kommune, som jo faktisk gerne vil involvere borgerne, og her tog imod nogle rigtig gode idéer fra de unge, der skal bruge byen. Så tillykke til os alle sammen faktisk for den løsning.